Video er et unikt kommunikationsværktøj. Det eneste medie, som på et splitsekund kan præsentere din virksomheds værdier og kompetencer, og samtidig sætte ansigt på dig selv og dine medarbejdere. Video er en effektiv måde at markedsføre sin virksomhed på, og man kan sådan sige, at det taler til nogle andre sanser, og det gør det til en rigtig effektiv måde at markedsføre virksomheden på. En Captiva Offshore Solutions er en af de virksomheder, som har valgt at bruge video i deres markedsføring. Det er sådan, at vi har et relativt komplekst produkt og services, som vi skal kommunikere ud til mennesker, som har meget travlt. Det er chefer på alle niveauer. Det er lagt sammen med, at det også er meget vigtigt for os at kommunikere en troværdighed omkring os som virksomhed, gør, at video er et rigtig godt medie at kommunikere de her ting med. Jamen, altså, det er ikke nok bare at lave en videoproduktion. Det er super vigtigt, at man får lagt en strategi, der rammer de mål, man egentlig har med kampagnen, og så efterfølgende også at få spredt budskabet, og det gør man blandt andet ved at bruge de sociale medier og nyhedsbreve. Video skaber øget nysgerrighed omkring dit produkt og din virksomhed. Selv komplekse arbejdsgange kan formidles kort, indbydende og præcist. Video er et redskab, som kan gøre det meget let og overskueliggøre en masse besværlige funktionaliteter og ydelser, man kan tilbyde, som kan være svært at få ned på tekst eller få ud over rampen. Og der har vi valgt video, fordi der kan vi meget hurtigt og meget let fortælle vores kunder, hvor meget det egentlig er, vi kan hjælpe dem med. Video er helt klart fremtidens medie, og det er ikke noget, jeg sådan bare sidder og siger. Det er det, der simpelthen er analyseret, og det der er udarbejdet en masse tal på fra troværdige kilder.